Kom ned, bare spring. Vi skal nok gribe dig. Du skal ikke være bange. Nej tak, jeg vil ikke. Men så kom vinden. Hun sad jo bare der i sin kjole. Jeg ved ikke. Men vinden skubbede hende væk fra alle de andre. Lige meget hvad de gjorde, så kunne de ikke få hende tilbage. Kom tilbage. Bare skynd dig og spring, inden du forsvinder. Og vinden blæste hende, og den sky, hun sad på, ud over vand. De andre kunne ikke fange hende. Og de ventede på hende længe. Men som I godt ved, så går solen jo ned i vores verden. Og det blev nat. Og de var nødt til at finde steder, de kunne sove. Og næste dag, så var de også sultne og var nødt til at finde mad. Og selvom de tit tænkte på lille regnsky, så kunne de aldrig få hende tilbage. Men hun sad jo bare der i sin kjole op på skyen. Og så til sidst, så gravede hun sig ned i skyen, og så gravede hun et lille hus derinde i skyen. Og så hun hele verden oppefra. Hun så haven, hun kunne se alle fiskestimerne, og alle de store hvide fugle, der dykkede ned og tog fisk. Og hun kunne se alle girafferne nede i Afrika. Hun kunne se bjergene. Hun kunne se jorden, der var brun. Hun kunne se alting. Hun kunne se, de andre havde det godt. Men hun kunne ikke komme derned. Og derfor begyndte lille regnsky nogle gange at græde. Fordi hun ikke kunne være sammen med de andre. Og hendes tårer faldt ned på hendes gulv der i skyen, og så gik de længere ned. Måske har I mødt dem. For det er ligesom det, der er regnvejr. Det er, når lille regnsky græder, fordi hun ikke kan være sammen med os andre. Og alle de andre har glemt, hvordan hun var. Og synes bare, det er lidt irriterende, når det regner.